Jamen altså, visuelt og æstetik og billeder, og jeg tror for mig er det tit sådan noget med, at det er noget, jeg kan sådan, det handler om musik det hele alligevel, så det er for mig, at jeg ser et billede eller en video eller et eller andet, som er visuelt, og så begynder jeg at få lyde i hovedet af det. Sådan, og hvad der så jeg synes er pænt, eller hvad der sådan rammer, det er sådan helt forskelligt. Og det er også helt forskelligt, hvad der kommer ud af det. Så jeg ved ikke helt sådan, der er ikke nogen rød tråd. Der er lige pludselig bare ting, der sådan hopper ind, og så giver mig en idé til et eller andet. Og nogle gange, så kan jeg også være sådan, at jeg har en sang, og så når jeg lige skal høre den igen, så prøver jeg lige at sådan sætte den til en trailer eller en slags video. Der ender vi tit i sådan noget japansk også, faktisk. Der ligger helt klart et eller andet der. Jeg har noget familie, der har boet i Japan. Så da jeg var lille, der fik jeg altid sådan nogle tegneserier sendt hjem til os. Der legetøj og mad og sådan noget. Så det er bare sådan et eller andet sted i min underbevidsthed, der tror jeg bare, det sådan har ligget der hele tiden, at det her, det synes jeg er, det er det, jeg er vant til. Ligesom hvis du er vokset op med Jumbo-bøger, sådan, så Anders Sand er bare, du ved, han er my man. Men der har jeg helt klart haft et eller andet med sådan noget japansk. De har jo også deres helt egen stil og ligger indenfor. Jeg ved ikke, hvad det er, men det kan et eller andet. Det er tit det, der sparker et eller andet. I må jeg huske, jeg så en film, der hedder Akira, som er en anime fra 80'erne. En japansk tegnefilm. Og den var sådan, okay, det her, det er bare min yndlingsfilm. Og det skal det bare være for evigt-agtigt. Det var sådan, det vidste jeg dengang. Så det har jeg set den på gange her efterfølgende, den er simpelthen så vild, altså. Som er sådan noget Neo-Tokyo og lige prøv at se her. Meget af det der, de kører med sådan noget futurisme og Kanye West, Harder, Better, Faster, den er Stronger sang. Hele hans musikvideo var ligesom baseret på den her film og scener fra den her film. Jeg ved ikke, hvad det er. Det har sikkert givet mig nogle sange, det her. Den her film, tror jeg. Så flot lavet og bare sådan meget dyster, det der med, at japanerne i anime, det kan tit være, du ved, voksentegneserier, som tit er sådan en, ja, det er i hvert fald lidt fjernt for mange, at du ved, at tegneserier kan være direkte tilegnet folk over 13 år. Og det kører de meget, den her, den er helt klart sådan en voksentegnefilm. Så fed altså. Top frækt. Biker gang fra fremtids Tokyo. Så det er en af dem, så, du ved, så hører jeg noget af mit musik, og sådan, så prøver jeg bare at sætte den til den her trailer. Sådan, det fungerer sammen. Der er et eller andet i mit musik, der, sådan, der bare passer rigtig godt sammen med det her, åbenbart, synes jeg. Der må være en eller anden, der må være en stor sammenhæng et eller andet sted, ja. Det ved jeg sgu ikke. Men jeg tror altid, at det der med, at mit musik ikke er skabt af, at en musikvideo gjorde sangen fed eller et eller andet. Det tit er for mig omvendt, er, at jeg vil gerne have, at det musik, jeg laver, er så dynamisk, at man ligesom, det bliver sådan en, det bliver en rejseagtig eller en slags fortælling i det. Du ved, der sker mange ting, og der er meget sådan dynamik fra det stille til det eksploderer, og du ved, man får sådan nogle chok, ligesom man klipper i en film, og der pludselig er sådan, shit, okay, sygt nok. Jeg tror, at jeg har det meget sådan, at mit musik skal være, du skal ligesom få billeder i hovedet af det, på en eller anden måde. Ja, simpelthen. En anden ting, som der sådan virkelig har gjort meget indtryk igennem min barns ben, det er Nintendo-spil. Jeg har bare hele mit liv haft Nintendo-konsoller i hånden. Mig og min mor, vi plejede at spille sammen hele tiden. Hun fik mig til at pjekke fra skolen, sådan, så vi kunne gennemføre en bane og sådan noget. Og der er specielt Zelda fra Nintendo. Alle sammen har bare virkelig. Og det er også musisk. Altså musikken i de der spil er så intelligent lavet og så, du ved, følelsesmæssigt. Det vækker virkelig et eller andet en. Og jeg har altid set spil som det perfekte medie, fordi du har både en roman, og du har et soundtrack, og du har en film, og du har, altså du har alle medierne i ét,
hvor du selv kan være hovedpersonen i det. Så du ligesom kan gå ind i sådan en verden fuldstændig. Så der er det meget sådan, at jeg har virkelig bare spillet Zelda-spil virkelig meget. Og Majora's Mask, der var et af dem til Nintendo 64, det var også virkelig sådan et, der satte sådan... Det var vildt dystert. Altså, det var meget mere dystert, end man lige skulle forestille sig for et Nintendo-spil. Du ved, de laver Mario og Pokémon og... Men det kunne bare, altså... Jeg ved ikke, hvor meget man kan se af det, men altså, det er jo... Det er bare... Det der spil, jeg har spillet igennem 100 gange, tror jeg. Det er altså virkelig... Og igen, du ved, der er det sådan noget med, hvordan musik kommer ind i ens hoved. Og så lige pludselig, så er man bare... Så er man inde i en sang. Og det synes jeg tit, det er, når man er sådan kreativ med musik og sådan noget. Så lige pludselig, så kommer der bare en melodi ind i ens hoved. Og det er så mærkeligt, fordi altså hvor det kommer fra. Men tit for mig, der har det været de der ting, der ligesom har sparket et eller andet i gang og sådan sat min... Du ved, hvordan jeg visuelt hænger ting sammen i mit hoved, og hvad jeg får for idéer og sådan noget. Og så kæder jeg det tit sammen med de her spil og ja, de japanske tegneserier og sådan noget. Og hele det der billede af... Det er vel også meget, meget sådan eksploderende ting, der sker meget. Altså det er ikke sådan et dejligt sådan landskabsportræt, der gør, at jeg... Det er tit sådan nogle... ting, der er lige så dynamiske som mit eget musik, eller har lige så meget sådan, der er både ondskab og glæde og sådan. Det er jo ikke alt sammen vildt sødt. Der skal også være sådan lidt dysterhed i det. Det er der, jeg fanger mine ting fra, tror jeg. Jeg er begyndt at bruge... Jeg elsker at se trailer. Jeg ser vildt mange trailer og mange sådan nogle science fiction trailer. Der kommer så mange dårlige film, som aldrig bliver på biografen, så man kan bare sidde og se sådan nogle trailer, der aldrig bliver lavet, men vildt flotte også, du ved, sådan. Så sidder man i sådan en YouTube-spiral lige pludselig, har bare kørt i 3 timer. Og det er også meget rart, så sker der et eller andet lige pludselig. På også Instagram meget. Det kan være, og det kan virkelig være alt muligt. Men så ser man noget, og som bare sådan, okay, det her billede, det vil jeg synes vil give mening til noget, jeg har lavet. Eller det her, det ligner en sang, jeg har lavet. Hvor man bare så gemmer jeg det bare i den. Og så kan man lige sådan kigge lidt på det og føle sådan... Af at se det, så får man ligesom sådan et billede af en sang eller et eller andet. Også når man sidder og leger i Photoshop, og så stjæler sådan et billede der, og så sætter man sin egen titel ind på det. Sådan. Okay, det der, det ser fandme fedt ud, altså. Der har været meget sådan noget... Jeg ved ikke, om man kan se det. Men det er Brudinski, for eksempel. Det er også meget sådan... Det er ikke så meget med de japanske ting og sådan noget, men når jeg sidder på Instagram, så det, der fanger mig tit, det er sådan nogle random ting, der er skudt, altså hvor det ikke er opstillet. Man kan bare se, at det er tit analog billeder. Der bare er skudt, og det er et af de billeder fra hele filmen, som måske ikke skulle bruges til noget, så det er bare sådan, ja, er et fejlbillede-agtigt. Og det er tit det, jeg er sådan der, okay, det der, det sker lige igennem, fordi der sker noget med sådan noget komposition i billeder, når det ikke er med vilje. Du ved, når det bare er sådan, du kan ligesom ikke tvinge sådan noget frem. Det synes jeg er vildt fascinerende. Så jeg har bare selv begyndt at tage helt vildt mange billeder. Jeg begynder at tage så mange billeder, at jeg ved, at nogle af billederne bliver random. Jeg tager så mange billeder, at jeg ikke kan huske, hvad der er på nogle af dem, så når jeg fremkalder dem. Så pludselig så dukker der sådan et eller andet op, som er sådan... hvor ser det fedt ud, det her. Jeg kan overhovedet ikke huske, hvordan og hvorledes. Måske var jeg fuld eller to eller et eller andet, men jeg sidder der. Og det er også en meget fin måde for mig sådan at kunne have kontrol over sådan mit eget visuelle udtryk, at jeg også selv kan gå ud og tage nogle billeder, og så kan man få en grafiker til sådan der, okay, hvad får du ud af det her? Kan du bruge det her til noget? Agtigt. Det synes jeg er meget fedt. Billeder som for eksempel det her, som er Lord Siva, der er ved at falde i Oslo. Som også selvfølgelig er bare sådan et, du ved, et point and shoot med sådan en
en film, der er udgået, så det er vildt grynet og grimt, men det er sådan noget, hvor jeg sådan, det ser for fedt ud, eller sådan, det har ligesom en fortælling i sig, der er ligesom noget, du ikke har stillet op der. Og når der er en fortælling i et billede, så ligesom, når jeg ser en japansk tegnefilm eller noget, der er ligesom, hvis det giver mig en fortælling, så kan jeg mærke, at det stemmer overens med min musik, og så kan jeg sådan sætte det i billedet til det, agtigt. Det er meget det der dynamik, og så den der kærlighed for sådan nogle ting, der bare er random og er fuld af fejl-agtigt. Det er jeg helt vildt med. Men jamen, det tror jeg. Visuelt, dynamisk, randomness, der er noget Japan, og vildt meget Nintendo. Det er der, jeg ligger.